Her har vi en original 3KJ mineralemotor, altså til Yamaha JOG, AS og FS. Kan selvfølgelig også bruge på en Sonic. Den er fuldstændig standard, rigtig god stand motorblok, med standard krumtop, cylinderkit, alt sammen nyt. Stator er ny, variator er ny, rem er ny, masser af nye lejre er ny, og ja, så den lige kom i testativt her, så vi kan se den i gang. Som man nok kan se og høre, så kører den her motor rigtig godt, og den er til salg på motorbutikken.dk.